Nej. Gemmer dig bare derinde. Ja. Du er verdens Velkommen til mig, min søn. Ja, i dag skal vi så se på en af de kendte danskere. En danskers hverdag med en baby. Jeg overvægtig. Han er bare fed, men han vejer i hvert fald sådan. Nu skal Lasse også prøve. Den tiggede. Gjorde den? Det skulle da farligt. Er din knæ okay? Ja. Tippede den? Ja. Hvordan det? Det er meget simpelthen. Jeg har kørt masser af barnevogne i mit liv. Ja. Velkommen til... Skal jeg have bryllen med? Hej, jeg er lige ved at vække min baby. Vågn op, baby! Så skal vi ud og køre en tur, eller hvad? Ja. Ja, han er meget livlig. Han vil ikke godt, jeg kan ud og køre. Han skal bare lige vågne. Ja, han er lige sådan en gang imellem. Sådan helt uden videre. Og det er bare sådan, jeg kan spille mig, ikke? Det er sådan, han slår, han skal bare. Stop. Ja, jeg går efter præmien som verdens bedste far. Ja, det er fordi, jeg er baby, og vi elsker hinanden. Nej! Vil du ikke også gerne ud og røre sig? Nej! Jo. Han vil, han elsker det. Hvornår? Hold op med det. Hey, gå vent med. Stop med at filme. Er det i gang? Ja. Dette var så små optagelser. Se, det er så babyens udlandske mor. Og nu til filmen. Det gik så galt. Hey, stor mufti. Kom så. Nej! No! Ich möchte den Fuhl in mein Unterbrust! Kann ich nicht! Klar. Oh
yummy. Det gjorde ondt. Fuck, det gjorde